Mange vinterbygmarker har lidt en rigtig krank skæbne på grund af havrødsot. Her på stedet der har vi prøvet at behandle det så godt som muligt med to sprøjtninger i efteråret, og så har vi kun ganske få angreb. Den vinterbyg, vi står ved her, den er jo sået lige omkring 1. september, og den har allerede fanebladet fremme. Det er absolut på høje tid, at vi får bekæmpet skoldplet og bladplet i sorten her. Det er KVS Meridian, hvor vi har fanebladet netop fremme. Så opgaven nu, det hedder, at vi skal ud og have sprøjtet vores vinterbyg. Den tidlig såede og det, der er sået til normal tid, det skal sprøjtes i den her uge. Og løsningen, hvor det er på høje tid, der er det en halv liter Prosav, det vil sige den meget tidlige såede. Vindsbyg, den skal have en halv liter Prosav, eventuelt plus 0,2 Komet Pro. Og i den, der er så til normal tid, hvis man stadigvæk kan nå det, så er det en fordel at dele Prosaven i to. Det vil sige 0,25 liter Prosav plus 0,2 Komet Pro snarest. Og efter 14 dage 0,25 liter Prosav. God arbejdsløst.